stedet for at den bare gør sådan her. Ikke? I stedet for at den bare spænder sig. Godt, det der. Overgang krav. Super overgang. Prøv at lægge lidt på næste langside, og hold nu lige. Nej, okay, vi laver lige en del fejl. Det er lige så meget, fordi det kniber lidt mere til op igennem selv. Kommer til at skrulle lidt rundt, ikke? Sæt dig igennem, ja. Sådan, super, super, rigtigt. Jeg har fået den lige ud af rettet, ikke? Den render lige en lille smule igennem højre side. Rolig, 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 rolig. Ja. Sådan, der ja. Nu er hesten foran dig, ikke? Kan du mærke det? Hvad? Rolig, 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 rolig. Nu er det også meget stærkt. Lige ud, lige ud. Prøv at sidde lidt mere stille med dine skænkler, ikke? Rolig, rolig, rolig. Sådan ja. Wow. Wow. Prøv at parere. Okay, det vil sige, nu skal du tænke på det her forhold. Men du kommer med en helt anden sang for dig frem til det, og vise din hensel, hvor det var så tungt, ikke? Så øvrigt så, hvis du passer dig at blive stående i parade, så skal du jo blive stående, ikke også? Jeg ved jo godt, at den bliver lidt utålmodig, ikke? Ja, nå, men nu holder du stille heroppe også, så kunne jeg godt se, at du begynder at blive lidt urolig, så tænker jeg, ej, må ellers ikke komme fremad, ikke? Så skal du lade være med at, så skal du tage fat i problemet i stedet for at løse det, ikke også? I stedet for bare at sige, nej, men så... Rolig, rolig, rolig. Ikke stærkere det der. Der er så meget kraft i den her. Så meget power. Det er noget helt andet at se på. Det er tempoet godt. Det er tempoet tilpas. Der kommer hen til det dejlige sving. Vi skal have galop. Ja. Bare husk at blive ned i salen, når du springer an. Prøv lige en gang mere. Bare bliv der. Du skal vente på dig. Ja, rigtigt.
Perfekt. Super. Så bliver du rigtig godt vendt på højre side der. Og så bliver ved med at holde det højre. Det er rigtig flot. Og meget fin via. Ikke flere nu af dem. Og hold en via. Okay, det er ordentligt. Men du laver ikke noget changement. Nej. Og prøv lige en gang mere at travers. Lige tilbage. Luna. Ja, pas på tempoet er sådan lidt voldsomt.